Ja, goddag. Nu vil jeg gerne vise, hvordan den fungerer, den såkaldte skomaskine. Det foregår meget nemt. Man starter med at trykke de her to ned. 1, 2. Så tager man sokkerne. De ligger i nogle pakker af 100 stykker ad gangen. Det vil sige, at man har 10 sokker i sådan en lille pakke her. Meget simpelt. Sidder plastiktapperne på her, en ad gangen. Yes. Og når de er på, så trykker man igen. Her, så bliver de spændt op til puden. Så løsner man selvfølgelig de her små her, der holder de 10 stykker i gangen. Det er meget simpelt, og det går stærkt, når først man lige er med på, hvordan det foregår. Sådan. Lukker kassen igen, og så er du klar til brug igen. Stiller ned til åben hus fremvisning. Trykker. Så har du sko på. Og folk er klar til at gå ind.